I don't want to leave him at all. Flere skud. What the fuck, dude? Oh, jeg ser ham, Like, really, you're gonna flip my car over? Jeg retter det lige, jeg så ham. It was dizzy, man. I was on the other side, and I saw you flip. Hvor var han hen? Han sad oppe på balkonen. You hit my car. Guys, PD4 or whatever, this guy Jeffrey Walker, right? I'm interrogating him to see if he had anything to do with the bank robbery. And, Hvor sidder han henne af, ham der, der skyder? Den, lige bag den store bygning, hvor banken lå før, ikke? Ja. Så på hjørnet, lige bagved der hvor taxadealer lå før, ved du hvor det er? Ja. Lige bagved den, der er sådan en skrå bygning. Han sad op i top med den her. Men han kan være rigtig mange steder lige nu. Knud, der er en bil bag os. Ja, han er nedenunder, jeg kan se ham. Knud, jeg flanker rundt om, der er en bil bag os, vær lige opmærksom på den. Er det en cop, der løber bag i banken? Ja, det er Mandingo. He's saying shortly after he ran off, officers saw him run off because there was gunfire. Hey, what? So, what do you think I should do with him? Vi er tre i den klan, og vi har Moose, så vi mangler kun ham derovre, så har vi hele klanen. Jesper, der er der i sheriffbilen. Ja, hvem er det, der står med en suspect? Det er Knud. Jeg står heroppe. Lige til venstre for dig nu. Jeg venter bare på, at han tager et skud på mig, og vi kan se, hvor fanden han er inde. Han sad oppe i bygningen før, men Knud sagde, at han kunne se ham nedenunder også. Ja, jeg kunne se ham løbe nedenunder. Jeg har prøvet at flanke rundt. Sidste retning, jeg så ham i, det var vist. Men han løb ind bag, eller lå sig ned bag de der, den disk, eller hvad den nu er derinde. Så jeg kan ikke se, om han lider og kommer videre derude af. Så han kan godt være løbet op mod Norden. Ja, han kan være løbet ud af en bag. Altså, jeg er på er det dig, der er inde i shop? Jeg er på nordsiden nu. Men jeg er ikke er inde i shop. Der er en i shop. Altså inde i, hvad for en shop? General Store. Den hvor man plejer for ting. Yep, jeg tager skud. Jeg tager skud fra de røde bygninger, der er lige til højre for shoppen. Okay. Lige til højre for den gamle bank. Jeg er inde i shoppen lige nu. Han er lige skudt. Om hvis han kommer frem. Er han inde i bygningen, ved du? Det ved jeg ikke, det kom bare derfra. Hørte det nemlig godt. Ja, det rammer min bagende, så han står inde ved de bygninger der. Den eneste sted, han kan ramme her. Nu ved, du skal lige passe på, at han ikke kommer til at flanke dig. Ja, han er ved bygningerne lige ved siden af din mur, nu. Ja, men jeg regner med, at I dækker hovedgaden. Jeg prøver at køre den samme vej, så se, om du kan se, hvor skuddene kommer fra. Nej, han må næsten have rykket sig. Jeg tror ikke, han vil risikere at blive sådan. No. Det kommer det samme sted fra. Det er nede i, ved, omkring de her bagerste røde bygninger her, tættest på Knud. Okay. Jesper, prøv at kigge lige bag dig. Jeg står oppe på balkongen. Tror du, jeg vil have? Så jeg kan jo transport the two. Kommer an på, om han står inde i en af opgangen her. Yes, it is. I'm shooting him now. He's dead. Jeg kan godt forestille mig, at han står måske inde i en af opgangen eller sådan noget. Hvad jeg gennemsøger dem på fod, til fod. Bare blive ved med at køre rundt og distrahere ham. Hvis du har mulighed for det. Jamen, det, du kan kun stå i opgangen, der er ikke nogen dør, du kan gå ind i, så jeg kører bare langs opgangen, så han står derinde. Der er ikke nogen trapper, han kan løbe op. What they are wanted for. Og det var på dem, tættest på knud. Ja. Fordi da han skød efter mig anden gang, der lød det som om, han var lidt, lidt længere væk. Cops. You're going in for attempted murder. Nice PVT, Tura. Men der er bare meget, han kan bevæge sig imellem, her, så det er bare, hvor fanden han er. Ja, han har en eller anden forholdsvis sort skin, fordi jeg var meget i tvivl om, han var en cop eller hvad. Så han har et meget mørkt skin. Okay, I'm coming. Yeah, that... Altså, han er ikke skudt efter mig, mens jeg har kørt derinde i midten af det hele. Oh, okay. Ja, der er lige en, der er stukket af, han hoppede ud af en bil. Åh, oh, jeg nåede. Han løber ud, på gaden, hvor Knud ved Knud. Han har en sort jakkesæt på. Han står sikker nu. Where you guys just get killed at?
A bank. Black, got a guy in a black guy in a black tech 9 just murdered two officers trying to free his friend. Eller Knud, eller Jesper, du er det, Lykke. That was happening. A few other options. Do we have any helicopters in the air? Any helis? Fuck, jeg fik ikke nogen af dem. Du har også noget nummer 9. Ah. We have two armed suspects, just killed two cops by the red apartment buildings by the bank. One of them is Wesley. I don't know the other. I don't care. I literally can't hear the guys around me. Can you stop? Zimo. Vent bare lidt. Vi ved, yeah, can you use right theme speak? I think there's a guy going to sell right now, so I need you there. Sell heroin? Yeah. Alright, I'll see what I can do. Thanks, mate. Åh, oh, du er dig, Jonsson. Ja. Yeah. No, altså, jeg mistede ikke noget liv, men nu er jeg både. Hey, kan du ikke mark location, Jesper? Hvor I er henne? Det er lige godt lidt bedre for folk. Wait. Jo, men jeg gider ikke request backup endnu, for jeg kan ikke se dem. Ja, yeah, ja, yeah, det er fint. Ja, hvor er jeg nede igen? Wesley is running behind the bank right now. He's one of the guy who killed the cops. I think he's heading, like, he's heading the opposite direction now. So I think he's, like, heading for... Så sidder min bil fast i Knuds body bag. He's running behind the bank? Yeah, he just ran behind the bank. They're running in front of the what's it called? Well, it's Wesley. So if you see him behind there, just shoot him. Black suit guy. Black suit with guy. The tech 9. Der står sgu en der i black suit. Hvor? Der står en lige på den anden side af den her bygning. Watching them now. Can you get to the city, the big one? Got him. Got him. On the bridge, entering the city. Nice. Jeg nåede bare ikke at se navnet på hans ven. Så det ved jeg ikke, hvem er. Yeah. Right, what we can do is I'll come behind you guys. Hvad fanden? Du døde. Nå, du dræbte ham. Jeg tror du taste. Nej, for helvede. Han skulle da dø. Hvor sindssygt, jeg fik et chok, da jeg lige løb rundt om hjørnet og så en der med en shotgun. Jeg havde læst det som om, at han dræbte dig, og så derefter tasede du ham. Så kan jeg godt forstå, at du blev bange. Og så er der fandme skudderi igen, eller hvad? Mosh was killed by Lee. He's like driving. He Mosh var han ikke... requesting back. Han var sgu da andet. Alright, where I'm here, what happened? I'm literally in South Pacific right now, but he's heading... towards the bridge again. Goddag. I'm not following car, a heli. But jeg blev dræbt i den grønne zone. Det var 10 minutter før restart eller sådan. Yeah, I think they're landing at the airport. Get to the airport. Eder med dem kaos det her, men hvad sker der? Var det Johnson? Jeg sendte dig en video. Yeah. Nej, han hedder Jason. I know, but we need to request backup. Tror jeg ikke bare, I to skulle til at forlade det bankområde. Jeg synes ikke, det går så godt, når jeg er der. Hvordan er det lige, man attacher noget til de der cargo ropes? Er det ikke bare at flyve hen over det til den der grønne natter og så? Hvad sagde du, gør en Tahoe? Oh, Jesper. Ja. Oh, der er en, der lige har begået et røveri i tankstationen. There's just been a robbery been at a robbery the Norton Highway. I'm currently looking at the building. No one has left no yet. One has left yet. It's a blue Honda Civic. Yes, but can I be summed up ved... Ja, lige dernede, hvor de lige har røde. Han står med et pistol for ham. Where is he going? Står han ved bagudgangen? He has not yet left. Nej, han står van
din fucking idiot. Åh ja, hvordan kunne han? Nice. Jeg fik taser ham, men han skød mig. There's someone shooting even more from another place. Det ligger ham der sejlerne et andet sted. Klart, det er de fucking tre der. Højst sandsynligt apartment. Simo! Guys, if you find that cock, can you just tell me? Yeah, sure. How's me? SWAT, er du så fjendt? SWAT for helvede! Nå, ja, ja, så kan vi den her. Okay, you're going to jail for hit and run. Så skriver han til mig, kill me please. You're going to jail for hit and run. Hvor er du hen? You're gonna get two minutes in jail for hit and run, as it says on your wanted list. Yeah, you are wanted for hit and run. Check the wanted list. En helikopter, den landede sikkert. Åh? En helikopter, den landede sikkert. Hvorhenne? Lige på motorvejen udenfor en bank. Nå ja, det ved jeg, det var mig, der landede den ned. Nå okay, jeg tror det blev skudt i en år. Nå, nej. Jeg nåede at lande, og så løb hen mod og virkelig så løber han. Hvor han? Ja, væk fra jailen. Jeg løb på min møde. Ja, jeg fik ham chase med første skud. Okay. Fucking idiot, mand. Det er ikke første gang, han stikker i. Han har failet til at blive. Can you make PVC Tony wanted for refuse to stop? I would, but then everybody would see that it's wanted by Zemo. Okay. Yeah. What about you, Jesper? Sorry? Jesper. He doesn't seem to be active. Yeah, no, you need to shoot him now. Oh, what? Der var en eksplosion, det er nok SU. This is Bravo Oscar 1. We have a suspect that was trying to same SU. Same er SU. Det var SU. Yeah, I'm here, but I was just putting a guy in jail, so. Er han stadig ved at flygte? Ja. Sorry, lige ved sådan en PD. Just give you a small ticket since this is your first offense. Jeg kommer ned fra BMW. Archer, watch your speed, okay? It's not worth getting there 2 minutes earlier, but being dead instead, right? So, yeah. Have a nice day, sir. Watch your speed. Kører i retning af PD ud mod jail igen. Ser det ud til
Han drejer ved PD, drejer sydpå. Ja, jeg kommer hernede fra, jeg ser. Hvem Jace er? Han drejer ind ved det gamle meth. Oh. Lige bag PD. Er det en Jace? Ja, ja, det er en taxi. Wow, prøv en virkelig at køre offroad. Han startede med at stjæle Honda Civic, derefter en taxi. Han vender om, han kommer ud mod indgangen igen. Nej. Kom så, plakker mig. Ja, okay, du banker det ind i mig, så kan jeg ligesom ikke blokke mig. Han er inde igen. Oh. Det er så meget fail af bil. Ja, han bliver taset, og så jumper han ind i bilen, ja, mens han er taset. Ja, så kører han mig ned bagefter. Gå til en app med dem der, Jonas. Det er lige fire forskellige fail to RP, han lige lavede der. Hvad hedder han? Det var Arrow. Nå. Arrow. Han hopper ind i en bil, mens han er taset, og så kører han dig ned bagefter. Armored Huey.